Jamen det starter jo med, at der kommer lidt kluder i menstruationscyklusen. Og så lige pludselig udebliver det lidt, og så tænker man, nå, hvad sker der lige her? Og så går der en rumstykke tid, så tænker man, om jeg er nok i overgangsalderen. Og så får man lige pludselig menstruation igen. Og så tænker jeg, så var det måske ikke det, eller var det? Og så har det gjort sådan i et lille års tid. Så det er faktisk sådan starten på det. Ja, så er det selvfølgelig lidt svedetur, der først er begyndt at komme her de sidste par måneder. Men det kommer bare lige pludselig. Bliver det meget, meget varmt, og det bliver så varmt, så sveden sådan nærmest løber ned i panden. Og så forsvinder det igen. Og så kan der være om natten også, hvor man vågner og har det varmt. Der er lang tid imellem. Jeg har det ikke sådan hele tiden. Det kan være et par gange om dagen. Det kan også være en dag, hvor jeg ikke har noget, og så får man lige pludselig, hvor det var sådan koger op. Jamen det var vel et kvart minut, tror jeg. Det er ikke længere, men det føles længere, fordi man bliver så varm, og man sveder og føler sådan lidt, at andre kan se, at man er lige ved at koge over. Indimellem vågner jeg, hvor jeg sveder og synes, det er varmt. Men måske en gang om natten, eller der kan også være nogle dage, hvor der ikke. Jeg har jo hørt rundt omkring, at nogen har det i kort tid, og nogen har det i længere tid. Men jeg har vel haft det i et lille halvt år. Men håber snart, det er overstået.